Så vi kommer udendørs. Jeg er gået en tur ud på landet og har bare rigtig skønt. Nu har jeg sådan lige fundet et sted, hvor der er en lille smule læ. Det lufter lidt i dag, og det er også bare godt, når man skal gå. Og ja, det er rigtig dejligt herude. Jeg kan se, der er nogle steder, de er i fuld gang med at høste, og så er der, som her, kan I se, der er stadigvæk dejligt korn. Har dufter simpelthen, har dufter af barndom. Det sætter rigtig mange minder i gang. Især fra min tid på en rideskole, hvor jeg var rigtig glad for at gå. Og så når jeg tænker tilbage, så er det bare 5-36 år siden, at det lyder helt sindssygt. Men det er altså, sådan er det. Det er så lang tid siden. Duften af korn, den minder mig virkelig om dengang. Vi havde det helt suverænt godt. Det havde vi altså. Det var et rigtig godt sted, vi havde fundet der. Vi var selvfølgelig nogle piger. Og så var der et par drenge. De var meget populære. Men på den her årstid, når der var blevet høstet, så hjalp vi til med at køre halm ind. Og det kunne vi godt være med til en hel lørdag, for eksempel. Og det var sgu hårdt arbejde. Jeg kan huske det der sækkebånd, der var på halmbællerne. Det skar sig ind i hænderne til sidst. Det var virkelig hårdt. Vi sled i det, men vi fik så en rigtig god gevinst. Og det var, at vi fik lov til retur dagen efter. Om søndagen. Så kunne vi bare tage en hest, og så måtte vi retur hele dagen. Så var vi måske en 6-8 stykker, der red afsted i 4-5 timer. Der lå en æbleplantage over på den anden side af landevejen. Og der måtte vi godt ride inde. Og så var der skov nogle kilometer væk. Der måtte vi også godt ride inde. Vi havde selvfølgelig nogle regler for, hvordan det skulle foregå også med at ride på landevejen. Fordi vi var jo ikke så gamle. De ældste har måske været en 15-16 år. Og jeg har været de der 12-13 år. Så der var selvfølgelig regler. Og de voksne, de stolede på os. Og vi vidste også, at hvis vi ikke gjorde det, altså hvis vi ikke overholdt det, der blev sagt, så var det jo slut, så fik vi ikke lov til det. Så vi havde det faktisk rigtig frit. Det var super hyggeligt. Så duften af det her korn, lige hvor jeg står nu, det minder mig simpelthen bare om dengang. Altså det var super gode dage, det var det altså. Men jeg skal lige lidt videre. Det lufter lidt, så jeg ved ikke lige, hvordan det er med lyden. Men det er dejligt, at der lige er lidt vind. Og selvom vi er midt i august, så er der altså... Solen har stadigvæk meget magt. Men det skal vi ikke klage over. Slet ikke. Det er rigtig godt. Rideskolen, jeg gik på dengang, det var min fars kusine, der ejede den, og hun var 1,5 meter høj og 1,5 meter bred. Man var skør dame. Og faciliteterne var ikke... Det var ikke noget at råbe hurra for. Vi havde ikke noget ridehus. Så vi red ud på ridebanen sommer og vinter. Det var måske også mest sammenholdet dengang, der gjorde det. Så vi havde et rigtig godt sammenhold. Og det var også en lille rideskole. Vi klarede os rigtig godt til stævner og sådan noget. Vi var ude og
at deltage i stævner med de store, fine steder. Og klarede os rigtig godt. Så gammel lort vi kom med. Så var det rigtig godt. Ja. Det var de gode gamle dage. Så kan jeg huske nogle gange, så fandt hun på, at så ville hun lave Nutella. Og så fik brød fra brødfabrikken til hestene. Og der kom sådan en... de hentede det på sådan en ladvogn. Og brødet var frisk, og det var bare skævt eller et eller andet, så det ikke kunne sælges i butikkerne. Så der fik hun til hestene, så når der kom frisk brød hjem, så hamstrede vi. Og så lavede hun Nutella. Og så sad vi alle de her unger inde i hendes køkken, og vi måtte selvfølgelig smide fodtøjet udenfor, og der var simpelthen bare ridestøvler og træsko og kondisko i store bunke. Ja, det var skide hyggeligt altså. Men vi hjalp meget til. Det var også sådan, at man kunne blive sat til at plukke stikkelsbær og solbær i hendes have for eksempel. Og så skulle man jo også have belønning for det. Så fik man da også lov til at tage sin yndlingshest og ride. Vi sov derude i weekenderne ofte. De havde stort hus, og på første salen var der nogle værelser, der ikke blev brugt. Fik vi også lov til at sove derude. Og, ja, det var et skide godt sted. For sådan nogen som os. Hun havde også plejebørn. Hun havde 2 plejebørn, og så fik hun nogle børn i sommerferien. Unge mennesker fra inden for det farlige København. Så kom og skulle være på ferie, være feriebørn. Sådan nogle, jeg tror, de boede på børnehjem. Og så kommer der en bil. Trafik. Hvad var det, jeg ville fortælle? Jo, rideskolen den lå pænt langt væk fra, hvor vi boede. Så, men vi cyklede gladeligt frem og tilbage. Jeg tror, der har været en 12 km eller sådan noget hver vej. Og dengang blev man ikke bare kørt. Måske en sjælden gang, at man blev kørt og blev hentet. Hvis man var rigtig heldig nogle gange i hverdagene, om vinteren, når der var meget sne og sådan noget, så fik man en busbillet, men det var heller ikke noget, der hang på træerne. Så vi cyklede, og det var på landevej, og der var sådan en lille afmærkning til cyklister, men det var jo ikke mere end, det ved jeg ikke, en halv meter eller sådan noget. Og der kørte altså også tungt køretøj dengang på landevejen mellem Ringsted og Næstved, så det var ikke helt ufarligt, men de voksne stolede på os, og det kunne de jo selvfølgelig også godt, fordi de passede på. Men vi cyklede sgu frem og tilbage flere gange om ugen. Og det var ikke hver gang vi skulle ride. Altså, ofte var det jo bare for at komme derud og være sammen med de andre og være sammen med hestene. Og det var lidt noget andet end i dag, tror jeg. I dag der er børnene mere forventet og bliver kørt. Og her der var vi med til alt. Altså, var virkelig knokle. Men det var super hyggeligt. Så nu kan jeg komme ud her, hvor det blæser lidt meget.
Lige fundet et sted med blommer. De er bare så langt væk, så jeg kan ikke nå dem. Nej, det vil altså ikke være tosset. Det må vente. Planen har været i dag, at skulle gå omkring 7-8 kilometer. Jeg var ude at løbe i går, og i forgårs gik jeg sammen med en veninde. Vi gik 11,5. Så det skal jeg have taget op igen. Gå nogle gode ture de dage, hvor jeg ikke løber. Og jeg har skridttæller på i mit Garmin-ur. Det er jeg på hele tiden. Og der har jeg sat mig til at skal gå 16.000 skridt om dagen. Så, og det får jeg slet ikke gjort på job. Altså, i dag havde jeg gået 8.000 skridt, da jeg kom fra arbejde, men det var altså også det toppen. Normalt så ligger jeg måske på 4. Så de 10.000 skridt om dagen, man siger, ja, det er sundhedsmyndighederne, det er fint nok, fordi det er vel bare lige sådan for at holde sig sund og rask. Men 16.000 skridt, det synes jeg er meget passende for mit behov. Jeg sidder alt for meget ned, og jeg har været slem til her, også i sommerferien. Brugt rigtig meget tid foran computeren, og så tager den ene time den anden, og det går bare ikke. Så nu har jeg en masse lydbøger, jeg skal høre, og det er super godt. Nogle dage gider jeg ikke, der vil jeg bare lytte til natur. Men ellers så er det faktisk rigtig godt at gå til, og især hvis det er skidt vejr, regn, blæst, som det ofte er om vinteren, så er det faktisk rigtig lækkert at gå og høre en god bog, fordi så flyver tiden bare afsted. Og lige pludselig er man faktisk gået måske 2 timer. Så det kan jeg anbefale. Men det var alt for i dag. Og så må I have en rigtig dejlig aften.